Hej, velkommen til den her video. I dag så skal vi snakke om en anden slags chips, altså de tre slags. Altså hvis jeg synes, jeg har to af de nye chips. Det er ligesom Husums chips med chili cheese chips, eller som så anden slags. Og så er der også, kender du det, drengene, Oscar Elias chips. Og vi skal snakke om det nu. Og så, jeg har lige smagt, kender du det, drengens chips? Og det smager sygt godt. Så lad os se det nu, og lad os gå videre. Så, hygge jer. Vi ses. Hvad er de her chips? Alexander Husum, kender du det? Det er lige de her. Alexander Husum, det kender du det, drengens chips? Her. Vi ser her. Chips. Og her er der. Supermarkedet, for eksempel det. Altså, jeg har købt det her superposer, så jeg skal